Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en vlog. I dag der skal vi simpelthen ind og se legendeholdet Tottenham spille mod ikke et særligt godt hold, som er Burnley. Og i dag der har vi fandme fået til at vlogge med den her gamle drengs kamera. Og det er rigtig, rigtig fint. Det burde være bedre kvalitet forhåbentlig. Eller så er der sgu noget galt at vide om det. Ja, 100%. Det koster bare 4-5 gange så meget. Det koster været 50 klik, eller sådan noget. Ja, det du har på lige nu gør. Det er sgu dyre sager, men tak til Johan for at lade mig låne det, fordi han gider ikke vlogge noget, så det er stille og roligt. Men i hvert fald, nu skal vi ind og have noget mad i byen. Og efter tager vi ud til Wembley, og så ja, er vi nok lidt derude inden kampen. Og som I kan se her, så har vi fandme fået Kasper, han har fandme lånt trøjen. Liverpool-faner tager en Tottenham-trøje på, hva' gutter? Hvad siger vi så? Ja, vi skal... Ja, du kan godt overrække, at du er Tottenham-fan. Nu må vi lige se. Ja, det må vi være med. Men i hvert fald, gutter, så opdaterer vi bare, når vi ender at spise eller noget. Gutter, så kom ud til Legendestadionet, som I kan se her i baggrunden. Spurs, Wembley ligger deroppe, og ja, Burnley-fans står inde på den anden side, som I kan se i baggrunden. Så der er faktisk kun 3,5 times kampstart og sådan noget. Vi skal finde noget mad nu, fordi at vi ændrede planerne. Vi sagde, at først ville spise os herud, men vi tog ud med det samme, og så finder vi noget at spise, fordi at, ja, vi følte for det. Og Johan, hvad tror du en prediction? Hvad tror du? Jeg tror, at Bayern München tager den 4-2 over Arsenal. 5-1 i dag. Ja, 5-1. Ja. Hvad tror du med Tottenham i Burnley-kampen? Er det ikke Bayern, vi skal se? Nå, nej. Johan, hvorfor tager den trøje på? Jeg tror, vi skal se Bayern. Vi køber en Tottenham trøje. Ja, det er godt. Vi køber en Tottenham. Tottenham trøje, vi køber ind til Johan, for det der, det kan vi sgu ikke. Det går sgu ikke. Det gør det ikke. Men hvad tror du Tottenham Burnley, det er den kamp der spiller i dag? Okay, jamen jeg tænker en 4-1. 4-1 sejr for Tottenham. Det tror jeg sgu også. Men vi har faktisk oddset igen i dag. Vi vandt jo 800 hver på Swansea i går, så vi har oddset på at Tottenham vinder og kommer over 3,5 mål i kampen. Og vi vinder faktisk 4.000 hver, er det ikke det? Nej, 2.000 hver. 2.000 hver. 4.000 sammen, hvis du går hjem, så vi satser på det. Come on. Come on, you Spurs. Nu er jeg så spist, og vi er ved at være færdige alle sammen. På den her Jonas, der er lidt langsomt. Burgeren, som sagt, 4 ud af 5 gedder. Jeg måske godt lige retten til en 3,5'er. Og ja, så selvfølgelig en skud til ged, er vi enige? Link til Insta i beskrivelsen, men i hvert fald, drenge, hvad synes I om det? Mega godt, man. Derfor spiser jeg så langsomt. Det er for at nyde det. Det er så fucking godt på fritteren, ligesom i går. Ja, perfekt. Altså, jeg synes, drinken, den er jeg faktisk lidt skuffet over. Nej. Men maden, den er konge. Den er virkelig konge. Jeg har taget lidt for meget chilisauce, så jeg sidder lige og koger lidt og snotter lidt og sådan, men det er fandme lækkert. I hvert fald her efter, der skal vi ned og jeg finder en rigtig trøje til Johan. Han har jo misforstået kampen, som sagt. Og så skal vi sgu chille lidt og ja, se på det. Det er fint, vi det. Kører vi, så er der to mere, jo. Drenge og piger, nu er vi færdige med at spise, og vi er herude. Der er 2 timer til kampstart. Som I kan se i baggrunden, burde I kunne se, så er der rigtig mange Tottenham-fans. Det burde der også være, når der skal komme omkring 70-80.000, regner med. 70.000, jeg ved det helt. Det er omkring nok. Jeg har købt en trøje til Johan. Jeg vil også rigtig gerne købe en, men jeg har ikke fået tredje trøje nu. Jeg har allerede 2 andre og målmandstrøjen, så det er sådan lidt. Men må ikke jeg købe noget andet? Nej, noget andet er gejl. Nu må vi se. I hvert fald, så ser I bare med, når vi er dernede. Nu er vi kommet ikke ind på stadion, men vi har fundet den officielle Spurs shop her på Wembley. Tog sin tid at finde, og køen er rimelig lang. Men det er det værd, hvis jeg kan trykke på trøjen. Problemet er bare, at jeg ikke har en ekstra trøje med, så jeg skal bare lave derinde. Jeg ved ikke lige, det der måske lidt flov, tænker jeg. Men yes. Så er vi endelig kommet ud af shoppen. Det tog virkelig lang tid. Hurtigt ind, men det tog 50 år derinde. Men det jeg købte, det er simpelthen en træningstrøje, både en langarm og en kortarm. Fordi at jeg har jo alle trøjerne, kan man sige. Så det var sgu flotte, de der fine, så dem stopper vi. Regne, vi kommer på stadion nu. Det er vanvittigt det her. Vi har fået rigtig god plads, og bedre end plads, den sidste jeg måske skal i Moskva. Så er vi bag målet. Nu så vi langsomt, vi kan lurt se det her.
vanvittig plads. Jeg glæder mig til den her kamp. Det bliver en fornøjelse. Altså, jeg hype det, jeg sgu. Det bliver en god kamp. Det, der sker nu, det er, at der er halvleg. Den står 0-0 indtil videre. Lidt skuffet første halvleg. Tony Marf nærmest alt spillet, men ikke kommet til rigtig nogen skudforsøg og nogen store kæmpe chancer. Lige et par af måske enkelte. Det er godt, at det kunne have fået ind, men ikke sådan noget overdrevet. Så kød i første halvleg med spots. Det ser rigtig sort ud i PT, men den håber på, at Tony Marf får en sejr. Det er fantastisk stadigvæk. Så kom på spots, så det ikke Tony vinder. Så det er i hvert fald, der skal betale en halvleg, og der er sats på, at vi kan få den sejr. Iron Nation! 1-0 til legenderne, mand. Det er fandme smukt. Dem mål af Dembélé, mand. Det er fandme. Det er ikke sjældent at lave mål, men når han laver mål, så er det bare klasse. Det var faktisk den anden, der scorede, var det ikke? Jeg tror, at Dembélé, sorry, det var den anden. Hvad er chancen? Jeg begynder at optage, for at se andet mål på Tottenham. Gutter, det der er noget fucking lort. Undskyld banner, men overtid. Burnley har ikke haft en skid i kampen. De får ingen chance, de scorer på den. Tottenham har haft 5 chancer, de skulle score på alle sammen. Det der er ikke... Det er hvad jeg kalder uheldigt. Jeg kalder heldigt og uheldigt. Jeg er ikke ked af det. Ja, jo, det er jeg også, men jeg er også bare skuffet. Kampen ender 1-1. Fucking lort, man. Fucking lort. Hvad siger han egentlig? Ufortjent! Han er blevet taget trøje af, hvis Bøn scorer, så... Hvad er det her? Han har smidt med den trøje. Så får han ikke lov til at låne trøje. Så er det ikke. Du må gå hjem bare og lave. Let it be. Johan er også helt knust, mand. Han er ikke knust, ligesom os andre. Det er lort der, mand. Det er fucking lort, mand. Skruer 91. All around me are familiar faces. Worn out places. Worn out faces. Bright and early for the daily races. Going nowhere. Going nowhere. Tears are filling up there. Vi er på en restaurant, og det er sådan noget italiensk noget, tror jeg, så nu skal jeg have en god gang med deres pizza. Og vi er alle sammen rigtig, faktisk ret friske, tror jeg. Undtagen. Vel. Okay. Hvad så? Frisk? Lidt for meget sommersby. Lidt for meget sol. Lidt for lidt mål. Life. Jeg er enig med Johan. Jeg er dog ikke for sommersby. Jeg har ikke fået lidt for meget sol. Jeg tror, at solen er fin. Men for lidt mål. Så spørger Tottenham side. Ja tak, det tror jeg lige vi mangler. Men sådan det, vi skal have noget mad, så vi tager bare senere gutter, og sådan er det. Jeg er ikke klar over hvem, der har puttet et eller andet Johans drink, men han er helt ustyrlig lige nu. Ja, han sidder og siger nej til Burnley fans, sidder og siger imod til møder og sådan noget. Hvad har du at sige? Jeg er helt ren, jeg forstår ikke hvad Madsen siger til mig. Han siger jeg er fuld, men virker jeg fuld? Det synes jeg ikke. Han er bajer. Det er præcis til en der er fuld vil sige. Så stopper vi. Så stopper vi. Ja, han er slet ikke fuldstændig se overhovedet ikke. Ingen, han har fået en øl og så en drukket cola. Nu er vi kommet ud fra restauranten, og vi er færdige med at spise. Vi har fået stivliser med, så det lykkes. Men til jer, der lige undrer jer over, at der ikke er tryk på min trøje, eller jeg kan vise, at jeg har været tryk på min trøje. Det er simpelthen fordi, at vi kunne ikke før kampen, da der var alt for mange. De sagde, at der var for busy, too many people. Jeg gad godt. Han er rigtig godt. Det er løgn. Han gad godt. Så efter kampen, så ser ham der vagten eller sådan noget. Efter kampen kunne man måske, men det glemte vi så. Og der var også ret mange mennesker, tror jeg. Og jeg ved ikke, om man kunne. Så nu skal vi bare hjem, og så skal vi redigere, så skal vi sove. Og så skal vi have en hel dag her i morgen også. Vi skal flyve kl. 8 i morgen aften. Så kommer nok også en vlog mere ud over den her. Så det bliver 3 dage vlog, men ja, nu skal vi hjem. Og Johan, har du det okay? Pizza. 2 gange vlog på en gang. Yes, vi skal simpelthen se om Brain Call for det nu. Vi prøvede tidligere, men der tog han den ikke, så nu prøver vi igen. Totalt drenge. Vi siger simpelthen, at han skal afhøres, fordi han har flået ulovligt med dronen. Lad os prøve at ringe til ham. Total meget drenge over, mand. Goddag. Det er Torus. Ja, du snakker med Kasper Olsen fra Nordjyllands Politi. Ja, hvad så? Vi kan forstå, at du har været i Skagen for et par uger siden. Det er det, ja.
Ja, der var nogen, der henvendte os angående dine videoer. Ja. Og vi kan simpelthen se, at du har fløjet over Rob Rempi. Over hvad? Hallo? Ja, hallo? Der er lidt dårlig forbindelse. Ja, det er det, må man bestemt sige. Hallo? Ja, hallo? Vi kan forstå, at du har fløjet over Rob Emile. Nej, det har jeg ikke. Altså, jeg har fundet nogle clips på nettet, på YouTube. Så det er ikke mig, der er fløjet, for jeg ved godt, man ikke må flyve der. Du har simpelthen fundet klip på YouTube? Ja. Og den vil du have, vi køber? Ja, det er rigtigt. Men altså, vi har fået optagelse af dig, der flyver med en drone. Det er jo det, vi har fået tilsendt. Det ved jeg ikke noget om. Altså, jeg har ikke fået nogen drone. Så du benægter altså? Ja, det gør jeg. Men vi vil i hvert fald rigtig gerne snakke med dig. Jamen, altså snakke med mig nu? Jo, men du ved. Ansigt til ansigt vil vi gerne snakke med dig. Vi vil gerne have dig ind på stationen her. Jamen altså, jeg er fra København, så det ved jeg ikke, hvordan det skal lade sig gøre. Jamen, du kan jo komme til Aalborg politistation. Jamen, jeg har altså ikke råd til at komme til Aalborg. Nej, men det kan jo hurtigt blive dit problem, kan man ligesom sige. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Nej, det ved jeg heller ikke lige. Stian så kan komme til Helsingør. Jamen, jeg kan snakke med vores afdeling. Altså, hvor er du fra? Jeg er fra Lyngby, hvis du ved, hvor det er. Lyngby, ja. Det er jo Nordsjællands politi. Ja. Jamen, Sig det lige på et øjeblik, så kan jeg snakke lige med dem fra Nordsjælland. Jamen, to sekunder. Jeg bliver simpelthen lige nødt til at snakke med dem fra Nordsjællands politi, så. Okay. Fordi, vi bliver simpelthen nødt til at finde ud af noget her. Det er jo en halvårlig anklage. Altså, du står jo til en okay stor bøde. Jamen altså, jeg har ikke fløjet, så... Nej, men jeg snakker i hvert fald lige med dem fra Nordjyllands politi, og så må du jo tage den med dem på stationen, kan man sige. Ja. Nej, men du kan komme ned og se på det bevismateriale, vi har, og så må vi ligesom tage den derfra. Ja. Men Helsingør station, eller ikke station, politistation. Helsingør? Ja, Helsingør. Ja. Kan du, er det et sted, du kan henvende dig? Ja, har du noget tættere på? Altså, der er ikke nogen politistationer tættere på Lyngby. Så skal du ind i København, og det tager lige så lang tid, gætter jeg på. Nej, det er faktisk tættere på end Helsingør. Så skønne, jeg kigger lige hurtigt. Okay, jeg har lige slået det op i systemet, og Københavns politistation, ikke også? Ja. Ja, de kan godt tage imod dig klokken 2 i morgen, der er de tid til en snak med dig. Ja, okay. Ja, det... altså, kan du det? Nej, jeg kan ikke i morgen. Men det kan man ligesom sige, det skal du. Det er jo... ellers så ender vi i en retssag. Ja, okay, det kan jeg godt se. Det... Hvorhen ligger det, kan du... Ja, jeg skal nok lige sende... Ja, jeg skal nok sende adresse. Food hands for helvede! Ej, det var bare drengerødsprank! vi sidder i London og hygger os. Seriøst? Ja, det er mig, Peep hands. Total drenge? Total drengerødsprank. Peep hands for helvede! Total meget drengerødsprank, mand! De er også nordjyder. Det er totalt meget drenge. Ja, hvad så? Er du okay, mate? Det der er sygt, jo. Mate. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Mate, for helvede. Men... Ej, jo, det er sgu undskyld. Det er totalt meget drengerøv, mand. Jeg er rigtig syg nøjere på. 1 ud af 10, hvad giver du pranken? 10, sgu da. Fuck, hvor sjovt. Du var bare syg seriøs, så det lød som om, altså... Han grinede sådan der. Jeg grinede så mange gange. Jeg troede, du havde fundet ud af den, mand. Nej, jeg er syg nøjere
Hvad helvede fødte hans. Held og lykke med årets flokker. Yeah. Vi, skal... fanden, vi ses alle sammen til Guldtuben. Vi ses fuldt før. Vi giver en bar til Guldtuben. Det gør vi. Ja, det er fint. Slik lige de drejle foran. Vi ses, Musse. Vi ses, Fudde. Ja, du må hygge dig. Ja, hej du. Okay, holy shit, det der det var en grin og en prank. Fudde, hvis du ser med, det gør du sgu nok. Så må du, du må sgu undskylde, at vi fødte en lille prank på dig. Men det var sgu, hvad tænker I, var det ikke? Det var en grin og en prank. Det var en grin og en prank. Fuck, det var en drenge prank, det der. Og så Kasper Olsen deroppe. Kasper Olsen fra Nordjyllands Politi, hold da kæft, mand. Nå, men i hvert fald, gutter, ej, det var, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, mand. Ja, I kan altid lige skrive i kommentaren eller like, hvis I synes, vi skal prank andre YouTubere. Skriv gerne i kommentaren, hvem vi skal prank næste gang. Det var fandme drenge. Men gutter, nu vil jeg afslutte videoen, og vi afslutter den hen ved Wembley. Det er lidt mærkeligt, fordi jeg optog afslutningen før det her klip. Det vil sige, det er lyst i afslutningen. Jeg håber, det går. I hvert fald, så kommer det her. Lige inden vi laver afslutningen, så glemmer jeg ikke, at der var link til fuld i beskrivelsen. Gå ned og give ham noget kærlighed, fordi hold da kæft, det var en lidt vild prank, det synes vi skulle. Så link tager vi i beskrivelsen. Så sidder vi her, mig og Johan, de andre, de er lige og købe der noget. Men jeg tænker bare, at lave afslutningen nu, fordi det kunne være pisse hyggeligt. I hvert fald siger jeg alle sammen, tusind tak, fordi jeg smed med dag. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg håber, I synes, det var fedt. Jeg synes, at det var rigtig fedt. Resultatet kniber måske en lille smule, men ellers var det en hyggelig dag. Hvad siger andre? Johan? Det var fedt, at Bayern endelig vandt en kamp mod Arsenal. 4-2. Det blev 5-1 stadig, hvis der er noget. Ikke i dag. Okay, jamen super. Og hvordan synes du, det var det hyggelige dag? Ja, sgu da en god kamp, mand. Det er første gang, jeg oplevede så stort et fedt kamp på stadion, så jeg er virkelig tilfreds. Virkelig god dag. Det er godt. Og hvad siger du, Kasper? Jeg synes, det var lækkert, men jeg skal i hvert fald ikke have trøjen på igen. Jeg blev nødt til at tage den på her hjem, fordi jeg ikke havde andet. Men det bliver Liverpool-trøje fremover. Ja, egentlig. Det er ærgerligt, at Cleveland Cavaliers ikke vinder mere. I hvert fald, hvis I kender de her tre drenge forvejen, tænker jeg godt. Hvis I gør, så link til beskrivelsen. Glem ikke at gå ind og give mig noget kærlighed. Stem på ham her. Klem Stivlis her på Årets Beauty. Årets Beauty, Årets Locker og Årets Visuelle Udtryk. Det tror jeg, han vil sætte pris på. Det vil jeg fandme. Glem ikke, at I også kan stemme på mig i Årets Gamer, hvis I fortjener det. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på også. Og så er der ikke så meget, jeg siger noget. Glem ikke at subscribe til den nye kanalen. Glem ikke at like, hvis du kan lide de her videoer og være med i Flux. Der kommer en med i morgen. Eller ses bare igen i morgen.